Og nu vil alverdens lande blive præsenteret af Jaco Warner. Der er USA, Canada, Mexico, Panama, Haiti, Jamaica, Peru, den Dominikanske og Cuba, Karibien, Grønland, El Salvador nu, Puerto Rico, Colombia, Venezuela, Honduras, Guyana og så Guatemala, Bolivia, så Argentina og Ecuador, Chile, Brasilien, Costa Rica, Belize, Nicaragua, Bermuda, Bahamas, Tobago, San Juan, Paraguay, Uruguay, Surinam og Fransk Guyana, Barbados og Guam. Norge og Sverige og Island og Finland og Tyskland og mere jeg kan. Schweiz, Østrig og Slovakiet, Italien, Tyrkiet og så Grækenland. Polen, Rumænien, Skotland, Albanien, Irland og Rusland, Oman. Bulgarien, Saudi-Arabien, Ungarn, Cypern, Irak og Iran. Syrien, Libanon, Israel og Jordan og Yemen, Kuwait og Bahrain, kære ven. Holland, Luxembourg, Belgien og Portugal, Frankrig og England og Danmark og Spanien. Indien, Pakistan, Burma, Afghanistan, Thailand, Nepal og Bhutan, Kampuchea, Malaysia og Bangladesh, Asien og Kina, Korea, Japan, Mongoliet og Laos, Tibet, Indonesien, Filippinerne og så Taiwan, Sri Lanka, Guinea, Sumatra, New Zealand og Borneo, her er Vietnam, Tunesien, Marokko, Uganda, Angola, Zimbabwe, Djibouti, Botswana, Mozambique, Zambia, Swaziland, Gambia, Guinea, Algeriet og Ghana. Burundi, Lesotho og Malawi, Togo, den spanske Sahara er væk. Niger, Nigeria, Chad og Liberia, Egypten, Benin og Gabon, Tanzania, Somalia, Kenya og Mali, Sierra Leone, Algier, Dahomey, Namibia, Senegal, Libyen, Cameroon, Kongo, Zaire, Etiopien, Guinea, Bissau, Madagaskar, Rwanda, Mallorca, Cayman, Hong Kong, Abu Dhabi, Katar har vi her. Kreta, Transylvanien, Monaco og Liechtenstein, Malta, Palæstina og Fiji, Australien og der er Sudan.